Fredag var flyttedag i HAB, hvor administrationskontoret på Varbergvej blev rømmet til fordel for nye lokaler på Norgesvej. Hej, servicecenteret. Hej, Christian. Hej. I er klar til at tage imod? Vi er så klar. Det er fantastisk. Tirsdag morgen? Tirsdag morgen starter vi. Hvordan er telefoner? Hvornår bliver det stillet om tirsdag morgen? Eller? Er det tirsdag der, det er der, morgen, vi starter? Kl. 7, der åbner så. Vi. Så det vil sige, I går os til hen her mandag også? Og sådan. Det er hul igennem allerede nu, men tirsdag morgen er. Fantastisk. Fedt. Det bliver så godt. Ja, ja. Det bliver rigtig godt. Nu ser du til økonomiafdelingen her. Nada i fuld gang. Hej, Nada. Ja, det er jeg. Og så medarbejderne fra teknisk afdeling, de sidder her. Så vi får rigtig gode arbejdsvilkår. Og herinde har vi så bade- og omklædningsfaciliteter til de grønne og de blå. Nu går vi her i gangen, som jo forbinder det hele, kan man sige. De der tre fløje, vi har, og indgangspartiet, den ligger lige centralt midt i hele etablissementet. Derude til venstre, der har vi så servicecenteret. Og de her to lokaler, det er så til telebestyrelsen. Det er jo et klart løft af deres arbejde. Det er det, de har ønsket i rigtig, rigtig lang tid. Men her er vi kommet ind i vores store mødelokaler. Og det er i hvert fald, det er i hvert fald også et løft. Indtil nu har vi jo skulle være ude i byen, eller i lokale ude i byen, når vi skulle have nogle store ting, eller når vi skulle have haft undervisning. Eller hvad. Nu bliver det fuldt adapteret med AV-udstyr, både audio og visuelt. Det håber vi virkelig på, at beboerne også vil tage til sig og få det brugt. Hej Nadia. Jamen det er jo så vores ekspeditionslokale det her. Det er så de to af de øvrige, som skal være på i ekspeditionslokalet her. Vi skal se at passe telefonen. Den er ved at være klar, kan jeg se. Næsten klar, ikke om han? De nye lokaler gør det muligt at samle alle medarbejderne på et sted. Og så skal lokalerne på Norgesvej også kunne bruges af beboerne. Nu står vi her fredag middag, godt i gang med flytningen der. Og så bruger vi hele mandagen til at få os endelig på plads. Og så tirsdag morgen, så lukker vi op. Og vi håber virkelig, at det bliver taget godt imod.